into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn, det er Stig Ulriksen og Welcome to My World. I denne uge har jeg fået besøg af en forfatter ved navn John Støvring. Han har skrevet denne her bog, Det er verden, som jeg ser den. Og den skal vi tale en hel del om, ligesom vi selvfølgelig skal tale lidt omkring Johns liv, der også er beskrevet her i bogen. Så velkommen til, og velkommen til dig, John. Jo, tak. Dejligt, du havde tid til at kigge forbi og fortælle lidt omkring din nye bog. Jo, selvfølgelig. Og John, når jeg nu læser den her bog, ja, så kommer vi jo vidt omkring i bogen. Har det været en bevidst handling fra start af, da du gik i gang med at skrive bogen? Ja, ja. Det er jo, fordi jeg er født ateist og kom fra en meget missionsfamilie, ikke? Hvordan kan man være født ateist, så? Jeg ved det ikke, men min mor, min kære mor, der desværre døde, da jeg var 6 år, hun bad en aftenbøn med mig. Og det eneste, jeg kan huske, det er, en engel mig bevarer. Men jeg har aldrig selv bedt den, og jeg har aldrig troet på religion selv. Og det var fordi, jeg kunne ikke lide min far. Altså, han var jo en missionsmand af værste skuffe. Så det er nok derfor. Det er derfor, du blev artist. Men den vender vi tilbage til om lidt. Ja. For spørgsmålet var jo egentlig, at var det bevidst, at den skulle have sådan en bredde, som den jo har? Altså, en ting er, at vi får din egen historie her indledningsvis i bogen, og så hører vi så om verden, som du ser den, og vi kommer jo vidt omkring, må man sige. Ja, men det er jo fordi, at jeg har gået meget på Aarhus Universitet. Hvad er det kaldes? Folkeuniversitetet? Folkeuniversitetet, ja. Om vinteren, ikke? Inden for en masse ting, ikke? Naturvidenskab mest, jo ikke? Og, men også andre ting, sprog for eksempel. Når vi skulle på ferie i udlandet, så tog jeg altid et kursus i det sprog der. Så jeg kan lidt af mange sprog, kinesisk og så videre, men meget af det har jeg jo glemt igen. Ja. Men det er derfor. Så Folkeuniversitetet er skyld i, at din bog fik den bredde, som den fik? Ja. Fordi du fik så meget viden af forskellige art? Ja. Ja. Og hvis vi lige vender tilbage til bogen her, som jo også handler om dit eget liv. Så lad os starte der, John. Hvor er du født henad? Jeg er født i Jordensgade i Aarhus den 7. februar 1940. Og det er jo så 2 måneder og 2 dage før besættelsen. Og da besættelsen den kom, Jordensgade, det er jo forbindelse mellem 3 kaserner, sådan set. Høje Guldbergsgade og Langelandsgades kaserne og Vestalleges kaserne. Så der var jo militær trafik af tyskerne. Meget jo ikke. Så det oplevede du som dreng, og du tog også selv del i modstandskampen, fortalte du mig, inden vi gik i gang med TV-programmet. Du havde det hele eget gevær. Kan du fortælle lidt om det? Jeg havde jo trækgevær, og så min mor, hun arbejdede nede på hovedpostkontoret, der dengang lå nede i Kannikegade over for Aarhus Teater. Og der var tyske soldater, det vil sige på vagt, men det vil sige, de jo østrigere. Og de havde været wienerbørn, og det vil sige, at efter 1. verdenskrig, så var de kommet op til Danmark og var blevet født op. Ligesom efter 2. verdenskrig, der kom finske børn til Danmark og blev født op. Og derfor er der i Aarhus en bydel, der hedder Findebyen.
nogle dejlige træhuse. Men hvad har det med din modstandskamp at gøre med dit trækkevær? Nå ja, det var jo, at jeg gik jo og snakkede med dem jo. De kunne jo vi kunne jo forstå hinanden. Så lige inden befrielsen, der sagde de, nu holder du kæft, knægt. Nu er der kommet en ung fyr der, han er Hitlerjugend og nazist, og nu holder du kæft. Og så var der nede ved Åboulevarden der, der var et kraterhul, og der stod jo Pisitz. Og så kunne han se, jeg var omskåren, det var min far, ikke? Og sagde, ein jude, ein jude. Nej, du kan så se, kein jude, blaue augen und so weiter, ikke? Så sådan. Var din far jøde, eller hvorfor var du omskåret? Nej, men missionsmand. Okay. Fordi han var missionsmand, ikke? Ja. Han gav for øvrigt, at han var meget, meget forholdende med penge, undtagen til Israel. Altså, jeg har også kendt dejlige folk, der var jøder, uden at være sionister. Jeg havde blandt andet, dengang vi flyttede til Lystrup, en læge, Hugo Hormitz. Har du hørt om ham nogensinde? Nej, ikke umiddelbart. Nej, men de boede i, kom fra en rig jødisk familie nord for København og flygtede til Sverige. Og så kom Hugo tilbage og gik ind i modstandsbevægelsen og blev en af de største modstandsfolk, vi havde. Og så flyttede han til Aarhus, og så fik jeg ham som læge dengang, vi kom dertil, en dejlig mand. Og vi havde det så godt sammen, vi kunne tale så godt sammen, ikke? Og han har skrevet en bog, der hedder En Sabotørs Erindringer. Den er desværre ikke til salg, men jeg lånte et meget slidt eksemplar på biblioteket, og det skrev jeg af. Men lad os lige gå lidt tilbage til din barndom. Ja. Du mister din mor allerede, da du er 6 år gammel. Ja. Og hvad dør din mor af? Ved det ikke. Det har jeg aldrig fået opklaret. Min far, han kunne ikke lave mad. Han kunne ikke koge et æg, uden det brændte på. Så I havde et problem efter din mors død? Ja, men det var ret kort, fordi så min bror havde en... nej, min mor havde en bror, der hed Kai. Og de søgte en lejlighed, og så kom de til at bo i vores lejlighed i Jordensgade. Og så lavede hans kone Ravne mad og førte hus, ikke? Og Karl, han var kommunist og holdt land og folk. Han havde været modstandsmand, og en, jeg beundrede meget. Han var et dejligt menneske. Tænkte socialt, ligesom jeg selv gør. Og så holdt han jo land og folk, og det kunne min far jo ikke have som missionsmand. Og så en dag, så var der en sølvteske, der formentlig bare var plet, som min far ikke kunne finde. Og den havde Ravne stjålet. Så det blev sagt op, smidt ud. Ja. Og min far var som sagt murmester og et værre rodehoved. Der var en gang, jeg fandt et koben på hans opladsplads, der havde været stjålet i mange år. Og så sagde jeg til ham, sig mig en gang, er det ikke det her koben, der var stjålet? Åh, jo, det var det da.
Men dit forhold til din far her i barndommen og ungdommen, det var anstrengt, det forhold? Det var meget anstrengt, ja. Så fik jeg ret hurtigt en plejemor, Martha, der passede min far meget bedre end min mor. Altså plejemor, din far giftede sig igen? Ja, meget hurtigt efter. Og det er muligvis mig, der er hende, der er skyldig, at jeg ikke hører så godt i dag. Jeg kan ikke have høreapparater, fordi der skulle satme ikke være nogen, der kunne se, at jeg havde skidt i høren. Så det fik jo en helt stor tur, ikke? Og hun startede med at banke mig med en hårbørste, fordi jeg ikke ville kalde hende mor. Og så det sidste, jeg sagde, nå ja, så ski med, så kaldte jeg hende mor, ikke? Selvom det var falsk varebetegnelse, ikke? Og maden, det var jo Gud, der havde givet maden. Og jeg fik det dårligste, det de andre ikke gav og æde. For eksempel fjerkræ. Jeg spiser ikke fjerkræ i dag. Og det var fordi, jeg fik alt det der skrab, de andre ikke ville have. Og kogt torsk, det kunne jeg ikke lide. Og der sad jeg og gylvede op i 2 timer, indtil jeg slap, ikke? Ja. Havde du nogen søsken, når du siger de andre? Var det kun din far og Martha, der ikke ville have det, eller havde du også nogle søsken? Som... Ikke hele søskende, men så fik de jo så 2 børn. Okay. En dreng og en pige. Men det der med maden, ikke? Jeg har jo arbejdet 2 gange på Grønland, og jeg har været mange steder i verden. Ja. Og jeg har aldrig fået noget, jeg ikke kunne lide. Så det, jeg er klar over det der med torsk og fjerkræ, og sov spiser jeg heller ikke ret meget af, fordi det var sådan en kraft af gryden, det indvendige af gryden, ikke? Ja. Det er noget psykologisk. Ja. Så du havde en hård barndom, ja. og du blev formodentlig også en lille smule tilsidesat, fordi du så fik 2 børn, som var hendes, som søskende, og så din far, han havde måske nok at se til det daglige. Men så skulle jeg jo arbejde ved min far, når jeg kom fra skole. Og det er derfor, du tog en uddannelse som murer, eller blev murer? Nej, det var det ikke, fordi jeg fik aldrig ros for, hvad jeg lavede. Men jeg lavede en hel masse, og så til sidst, så blev jeg så træt af det. Nej, nu kan jeg ikke mere. Så tog jeg plads ved en købmand, da jeg var 10 år. Og dengang, der var der jo ølkasser med 50 i, ikke? Og op på 4. sal, på bagtrappen, ben der er 10 år, så kunne nok regne ud, så fik jeg mange kræfter. Og min far, når han snakkede med mig, så startede han gerne med at sparke mig. Ved at sparke dig? Ja, men det var en ren refleksbevægelse. Og så var jeg jo blevet stærk, ikke? Og jeg var halv hoved højere end ham. Og så en dag, så tænkte jeg, nej, nu kan det fandme være nok. Og så holdt jeg ham ud i strakt arm og lettede ham fra jorden, ikke? Og mærkeligt nok, så holdt han op med at sparke mig. Hvor gammel var du da? Da var jeg 10 år. Som 10-årig var du så stor, så du kunne løfte din far op? Ja. Jamen, det var de der ølkasser jo. Ja. Andet, ikke? Men alligevel at være fuldvoksen som 10-årig. Og bagtrappen. Ja. Var din far en lille mand? Eller? Ja, fordi... han var ikke så stor. Okay. Ja, for det er jo fantastisk, at der er 10 år, man kan gøre det. Jeg kan forstå, hvis du var 14. Men jeg fik jo også 25 øre om ugen for det. Ja. Altså for arbejdet. Og så fik jeg 25 øre til søndagsskolen. Ja. At denne her, du var lidt inde på det før, du vælger så, da du bliver gammel nok, formodentlig, at flytte hjemmefra. Hvor gammel var du, da du flyttede hjemmefra? Ja, nej, nu må jeg hellere sige, fordi jeg var træt af de der budpladser. Og
så sagde min far, ja, men jeg kunne få meget mere, hvis jeg arbejdede for ham. For han vidste jo godt, at jeg var dygtig nok sådan set, ikke? Så jeg arbejdede sådan set som arbejdsmand, indtil jeg kunne få en læreplads som elektromekaniker. Det var fordi, jeg var ude og sejlede. Jeg arbejdede så ved ham, og så det var både med murarbejde og arbejdsmandsarbejde. Og så, da jeg var 17 år, så fik jeg besked på, at jeg kunne komme i lære som elektromekaniker. Men der manglede jeg kun, hvis jeg kunne få dispensation til at lave svendestykke, så manglede jeg kun et år. Og det søgte vi så om. Og så skulle jeg gå på bygmesterskole om vinteren, to klasser, aspirant og første klasse, og bestå det, og bestå svendeprøven. Og det gjorde jeg så det hele, og så blev jeg udlært murer. Så skal det dertil siges, at min skolegang fra 7. klasse var ikke særlig god. Dårlig skole, dårlige lærer, undtagen nogle enkelte få lærer. Jeg havde en regnelærer, der var det elskeligste væsen. Han kunne lide vi børn, og han var også tegnelærer. Og derfor er jeg god til at tegne og god til at regne. Så kom jeg der på bygmesterskole, og det var nede i Nørregade i Aarhus, og på hjørnet af Munkegade, og på den ene side af skolen der, der for øvrigt hed oprindeligt Prins Ferdinand skolen. Der havde været en dansk prins, der hed Ferdinand engang. Og der var en privatskole. Og de lærere derfra, de kom så, når de var færdige fra privatskolen, så kom de over, for vi sluttede først klokken 5, klokken 17. Og det var jo meget bedre lærere. Der lærte man jo noget tysk, som man aldrig havde haft, jo ikke, og kemi og alt sådan noget, og matematik. Det lærte man der. Jeg skal så lige have en ting. Var det et supplement til den skole, du gik i forvejen, de her lærer? Var det et supplement til den skole, du gik i, at de her lærere fra privatskolen kom og underviste? Nej. Det var på bygmesterskolen. Okay. Det startede jo om morgenen klokken 8. Og det var så arkitekter, konstruktører, ingeniører og så videre, der underviste der. Og så kom de der over fra Lise Kokskolen, tror jeg det hed, eller sådan noget. Og så kom de, og der lærte man jo en masse. Og det sjove det var, at vi var to i klassen, der var gået ud af 7. klasse. Og vi bestod begge to. Der var flere af de andre, der dumpet. Og oven i købet, den anden der på 7. klasse, han korrigerede læreren, censoren i tysk for en fejl. Og det kom vores lærer ud og fortalte det. Så det var jo flot, ikke? Ja. Lad os vende tilbage til, at du ender ud i at arbejde som murer. Bliver det den beskæftigelse, du kommer til at have i fremtiden? Ja, det var det. Ja. Og hvad med privatmæssigt? Du flyttede hjemmefra, og så fandt du dig en kæreste og blev gift med hende måske, eller hvad skete der? Jeg flyttede, lige da jeg var udlært, der flyttede jeg på værelse. Jo, og så kom jeg sammen med en pige, stadigvæk gift med en Jytte. Og så
Så du lærer Jytte at kende, ja, og I bliver kærester? Ja, ja. Og flytter sig sammen formodentlig, eller hvad gjorde man dengang? Men så lærte jeg nogle kommunister at kende. Og så meldte jeg mig ind i DKU, Danmarks Kommunistiske Ungdom. Ja. Og senere også partiet. Og vi havde en hytte ude i Skæring, ja, hvor jeg var hver weekend, eller hvor vi var. Og der var jo de fleste af dem, der kom derude, det var jo gamle modstandsfolk. Det var jo nogen ligesom min onkel Karl, som jeg holdt meget af, jo ikke. Som jo blev smidt ud af hjemmet, som du var inde på tidligere, fordi hans ja, kone netop givet fald skulle have stjålet en sølvske. Jeg skulle lige sige noget om min onkel Karl, for før han blev gift med Ravne, så kom han sammen med Grete Bertram, storstikkeren. Og jeg mødte hende selv, vi havde en have nede i Hjortensgade, og der så jeg hende, og der løftede hun mig op og ville kysse mig. Og om det var fordi jeg var jalousi på hende over for min onkel Karl, som jeg holdt meget af, det ved jeg ikke, men jeg sparkede hende og spyttede hende. Jeg ville sgu ikke kysses af hende. Nå. Og ja. Jeg kan huske i dag hendes brune halsstøvler og en grøn nederdel og en hvid skjort. Altså, ja. Det står stadig stærkt. Vi skal lige tilbage til Jytte, som du bliver kæreste med, ja, og som senere går og bliver din kone. Og så fortalte du lidt omkring den hytte her, hvor kommunisterne kom i, ja, efter du var blevet medlem af Kommunistpartiet. Den skal vi lige have samlet på en måde. Ja. Så da der var gået et år, cirka, så fik jeg tilbud om at komme på komsomolskole i Moskva et år. Og det tog jeg jo så til mig der. Og vi flyttede over. Vi var fire danskere. Og jeg var den ene fra Aarhus, og de andre de tre, de var fra København. Og det var jo en meget stor masse af folk. Det havde hørt til Katarina, dronning Katarina, lystbolig i Moskva. Hun havde et slot på den ene side af vejen, og så til hendes tjenestefolk og soldater og heste og karret og så videre, så var den skole, vi havde der. Og der gik vi nok 800-900 mennesker fra hele verden. Nogenlunde vores alder, ikke? Og det var jo noget af en oplevelse. Og, men der var også meget at lære, fordi det var beregnet på studenter. Og der var ingen af vi fire, der var studenter. Så om lørdagen formiddag, der havde vi seminar, kaldtes det. Hvor det jo os, der skulle fortælle. Og den første seminar, det blev afbrudt af læreren. Vi var ikke gode nok. Så for eftertiden, så læste vi jo altså næsten det meste af fredag nat, jo ikke for at klare det, ikke? Foregik det på russisk, eller hvad sprog foregik det på? Nej, vi havde jo tolk. I havde tolk med, okay. Men vi blev også undervist i russisk. Nu er jeg også spændt, og det tror jeg også tv-serien er. Hvor kommer Jytte ind i billedet her i Moskva? Jo, det var så, da vi kommer hjem, så kommer vi jo så sammen igen. Og fik en lille lejlighed ude i Valdemarsgade på 22 kvadratmeter. Og jeg arbejdede jo på store byggerier, boligforeningens byggerier. Og så jamen, kan vi ikke få en lejlighed? Jo, du kan bare blive skrevet op. Der går kun 5-6 år. Og så min tante Else i Randers, hun skulle flytte op i på Garnationsvej, Møllevinget, og der var ved at blive bygget, og
Og så ringede hun til os en dag og sagde, jeg har hørt om jeres problemer. I kan da blive skrevet op i Møllevængen, da det går højst et år, et halvt til et år ventetid. Så vi suser til Randers, blev skrevet op, og så en 3-4 dage efter ringede telefonen, at der var nogen, der var lige hoppet fra den lejlighed, om vi ville have den. Og så tilbage til Randers og skrive under. Så I kom og til det var jo en luksuslejlighed, ja. Med køkken og bryggers med vaskemaskine, og der var gæstetoilet og badeværelse og børneværelse, og der var ingen garderobeskabe, for der var en skabsværelse for enden af entréen, ikke? Et walk-in closet, som det så smukt hedder i dag. Ja, det er var rigtigt. Var I gift på det her tidspunkt, John? Hvad for noget? Var dig og din kone, var ja, I blevet gift? Vi havde jo boet, jeg tror det var 3 år i Valdemarsgade, og havde fået 2 børn, ja. Og hvad alder, hvor er vi henne her årstalsmæssigt? Vi er i 68, da vi flyttede til Randers. Ja. Men John, faldt I så godt til i Randers, og blev I rigtige randrusianere? Ja, det må jeg sige. For det var jo en dejlig lejlighed, og jeg fik godt arbejde ved Arnholm. Det vil sige... Og Arnholm, ikke, hvem var det lige, det var? Det var en murmester, en stor murmester, ja. Der plejede at sælge sin... Han byggede boligblokke, og så solgte han dem til en udenlandsk dansker, der boede nede i Monaco, tror jeg nok. Og nu arbejder jeg ikke på akkord. Jeg har faktisk aldrig rigtig gjort det, fordi jeg arbejder ikke så hurtigt. Men det er så i orden, det jeg laver, ikke? Og jeg er meget miljøbevidst, og jeg går ikke og pisser i krogen og alt det der. Og det var det, der var skyld i, at han gik fallit. Det var, at så skulle han aflevere sådan et boligblok, ikke? Og der havde de der håndværkere gået og pisset i krogen, i stedet for at gå ned og pisse, ikke? Og så gik han altså fallit og begik selvmord. Det var trist. Ja. Nå. Men var der en murarbejdsmand, jeg kendte der, og han havde lige fået hans kolonihave, det er nærheden af kasernen også, på den anden side af vejen, jeg kan ikke blive med at huske hvad. Men det var en kolonihave, der blev udstykket det er godkendt til villabyggeri. Og så vidste han jo, at jeg kunne tegne huse. Og så spurgte han, om jeg ikke kunne tegne et hus for ham. Og det gjorde jeg så. Og så sagde han, jamen kan du ikke lave murarbejde? Jo. Og så lavede jeg murarbejde. Og det var færdigt med det. Jamen så var der så mange andre, jeg havde arbejdet sammen med, der hørte det der. Og jeg havde nok at lave. Ja. Forblev du murer igennem hele dit liv, indtil du gik på pension? Ja. John, jeg bliver nødt til at afbryde dig her, for vi når ganske enkelt ikke med det her program. Nej. Men jeg vil gerne invitere dig ind igen i næste uge og fortælle lidt mere. Har du tid til det? Ja. Det lyder godt. Dermed vil jeg så sige tak, fordi du kiggede forbi. Og til jer derude vil jeg sige tak, fordi I kiggede med. Og som John sagde, så kan I kigge videre her i næste uge, hvor John han vender tilbage og fortæller mere om sin nye bog. Welcome to my world. Won't you come on in?